Hej og velkommen til. Jeg er nemlig sammen med Astrid Olsen today. Hej. Og vi skal til Burnt-filmen med Bradley Cooper. Han er ret lækker. Han er sgu ret skøn. Han er sgu skøn. Vi glæder os lidt. Du glæder dig også til at være sammen med mig i dag, ikke? Vi skal snakke med mennesker. Lad os komme i gang. Jeg skal spørge, Hej. Hvad hvis det er nogle spørgsmål på kamera? Helst ikke. Hej. Hej. Glæder jeg til at se filmen? Ja. Ja. Glæder jeg mest at se Bradley Cooper eller se maden? Begge dele, vil jeg sige. Glæder jeg til at se filmen? Ja, det gør vi da. Føler du dig måske lidt tvunget til at tage med i aften? Nej, overhovedet ikke. Hvad med dig? Hvad håber du for at få ud af i aften ved at have taget med til sådan en girls night? Jamen, jeg aner faktisk ikke noget som helst, så jeg er meget spændt på, hvad jeg skal ind og se. Jeg håber, du måske har fået en bonus af at have taget med din kæreste her. Det håber jeg selvfølgelig, der er noget på kontoen der. Hvorfor sidder I og spiser popcorn? Nå, I har også maden her. Vi tænkte, at det kunne være, at I lige har skiftet det ud en gang. Nej, overhovedet ikke. Smager det godt? Ja, det er dejligt. Glæder jeg så mest til at se mad eller Bradley Cooper? Mad. Ja, elsker film. Og Bradley Cooper. Også Bradley Cooper. Hey, har du ikke taget to gange? Nå, okay. Jeg holder øje med dig, ikke? Ja. Så er der sgu alt muligt spændende, fint og sundt mad. Hvor er pizzaen? Ja, hvor fanden er frysepizzaen henne, Louis? Skal vi prøve at smage det? Jeg tror ikke, jeg kan lide det. Okay, vi laver blindfold. Du lukker øjnene, så stopper jeg noget i munden. Jeg fandme med munden, ja. Ej. Det er delikatesse, Astrid. Kom så. Ja. Jeg kniber så lade. Altså, jeg kan godt lide det. Jeg har spist mange af dem. Jeg vil gerne spise flere. Men jeg vil heller gå ud til Astrid lige holde øje med, om hun er okay, tror jeg. Så. Hvad så, drenge? Er I ude for at score i aften, eller hvad? Nej. Girls night out? Ja, nå, er det girls night out i dag? Ja, det er lidt. Nu er vi slet ikke klar. Det siger vi ikke til nogen. Er det bare, fordi I synes, Bradley Cooper er lækker, eller? Hvis I skulle score Bradley Cooper, hvad vil I så have på? Åh, så tror jeg, så bliver jeg det her på. En helt lysegrønt råsilke dragt. Du lapper alt for meget, men du har så tisse lidt sted. Så er vi rykket ind i omklædningsrummet, fordi der var rigtig meget larm derude. Og vi har mødt en spændende gæst. Og vil du lige forklare lidt kort om dig selv? Jeg hedder Nikolaj Kirk og er kok. Så laver jeg et lille tv-program, der hedder Nakkerhed, hvor vi skyder nogle dyr og spiser dem godt og grundigt bagefter. Og lige inden vi kommer godt i gang, så har jeg en lille joke til dig. Det kan være, du kender den. Hvorfor er det, at pingviner har så flade tissemænd? Og jeg kan faktisk ikke helt huske den mere, men jeg har selv fortalt den en gang. Selv. For længe siden. Ved I, hvorfor pingvinerne har flade tissemænd? Nej. Det er fordi, det er så koldt. Ej, det klager jeg vildt. Retten består egentlig af noget. Er du med her, eller hvordan? Undskyld, jeg tror, det var en ret på lam med mynte. Men du er i hvert fald rigtig god til at lave med. Er det rigtigt? Det kan jeg jo ikke svare på. Det skal dem, der spiser det, jo svare på. Hvad kan du så allerbedst lide at spise? Jeg ved godt, det er et rigtig svært spørgsmål, især når man er kok. Ja, også fordi jeg er ikke sådan en, der har bedste farve, bedste musik og bedste ret at spise. Men jeg kan rigtig godt lide at spise boller og karry. Jeg skal ellers se filmen bagefter, så jeg kunne godt tænke mig at få et godt råd lige med på falderæbet. Hvad skal man spise, inden man skal ind og se en film, som man ikke skal rende på toilettet hele tiden? Altså, jeg vil hellere anbefale noget andet. Hvis man sørger for at drikke to rigtig stærke kopper kaffe 20 minutter før, så er det 100%, at du skal ud og skide, tisse og få det hele ud. Og så er du tømt. Så masser af stærk kaffe en halv time 20 minutter før, og så sørger for, at der er frit på toilettet. Yes. Det er rådet til jer derude. Tak fordi jeg var snakket med dig. Du er en dejlig mand, og så må du have en god fornøjelse med at lave alt muligt dejlig mad også. Tak skal du have. Det var skide hyggeligt at være til Girls Night In and Out og hele muligheden. Vi har lært en masse gode tips. Man skal drikke en masse god kaffe. Og skynd dig på toilettet, inden filmen starter. Vi håber, I synes, det var nice at se med, og have det godt. Hej. Hej.